Yo! Velkommen til, ladies and gentlemen! Wow! Jeg har ikke noget soundboard, så jeg laver dem lige selv. Jeg skulle faktisk være inde og optage en gaming-video, så jeg kan ikke lide game lige nu. Jeg har faktisk bare lige lyst til at sidde og chill en video. Og så kommer jeg til at se her en dag som boliginvestor med Gustav Salinas. Nå, Mark Tange. Hvad kan han? Kriminel profil, så er der den her, tænker, en seriemorder. Den har jeg ikke set. Den skal jeg dnm se. Okay. Shorts video. Mark Tange har jo lagt stilen om. Det er jo nu 1,5 år siden sådan noget. Og han har jo lavet en podcast, som jeg stort set har set de fleste af. Den har jeg set. Den har jeg næsten set det hele. Den har jeg set. Den der har jeg faktisk set, det var nok bare på en anden enhed. Det der har jeg set, Jeg har set rigtig mange af Mark Tange. Jeg synes, det er nogle vildt fede og lækre videoer, han har lavet. Hvorfor er han lige pludselig her? Det tog ikke en skid med det. Han var nede og interviewe Jazz og Mika, hvor Johnny Gade faktisk lavede en skits efterfølgende. Men som man kan se, strengen den er rød, og hvis vi ikke det er helt fejl, vi kan bare sætte den her. Og jeg fik simpelthen så mange tæv fra starten af, fordi at... Og det er like hele lortet. Så husk at like og subscribe. Det siger jeg både til Mark og mig og alle de andre. I har monstertravlt, når I skal det. Den har jeg ikke set, så lad os bare komme i gang. 21 timer siden. Der er tirsdag dag, hvor jeg optager den her, og den udkommer først lørdag. Så han får lige lov til at have den et stykke tid på markedet selv. Og jeg tænker ikke, at vi når igennem det hele. Den er alligevel små 40 minutter. Det bliver noget om banger. Boliginvestor. Hvor mange afsnit har I så lavet i den her? Jamen de to første, de var lidt anderledes, fordi det var meget, hvor jeg var med ude i feltet. Der var jeg UFC-kæmper med Marco Madsen, og så næste, der var jeg jægersoldat for en dag med Thomas Ratzang. Nå, fedt. Er det ikke meget fedt? Nå, skal du ham Gustav? Altså, kæmpe udfordringer, ikke? Men det var mega fedt at prøve at teste grænser, det kan jeg godt lide. Men ellers så skal jeg ud i det? Ja. Jeg går lige på et lille hus. Yes. Hvor der er et glas vand eller et eller andet? Jo, tak. Ude for det lille hus. En glas vand med ude for det lille hus. Jamen, hvorfor ikke? Gustav Salinas født i Aarhus. Salinas. 18 år senere, i 2008, dukkede han op på de danske tv-skærme i programmet Dagens Mand. Nå, det han starter med, eller? Elskede hans naive og uvidende charme. En helt særlig personlighed, som blev startskud til Gustav Salinas rejse ind i reality-verdenen. I 2012 tog Gustav skridtet videre og medvirkede i et nyt program sammen med Linse Kessler, hvor de begge blev kastet ud af deres comfort zone. Programmet blev en kæmpe succes, og folk de vil bare have mere af Gustav. Jeg kan slet ikke huske. Jeg ved godt, hvem Gustav er, men... optrådte han i sangen Gustav med 8-Ball. Et hit, der fik succes i hele Danmark. Med tiden, der blev Gustav mere og mere et fast navn på de danske tv-skærme, og næsten alle, de vidste, hvem Gustav Salinas han var. Skal vi lige have fuld skærm? Og uvidende reality-stjerne, der aldrig blev opnået noget stort. Men de næste 10 år... Prøv lige stop. Rolig. Kvalitet. Kan vi ikke få noget 4K her? Det er da meget Ultra HD. 10 år skulle vise sig at blive en helt anden virkelighed. Gustav tog mere ud af rampelyset og ind i iværksætterlivet. Hvor langt er du fra at blive økonomisk uafhængig? Det har jeg lavet. Der har været mange år. Han har også været med. Han købte og solgte og udlejede lejligheder, startede sit eget slikfirma og lancerede et online coachingforløb. I dag der er Gustav god for millioner, og ikke på grund af hans tid i reality-tv, men som resultatet af sine egne investeringer og forretningsstrategier. Gustav Salinas. Det var fornøjelse. Tusind tak, fordi du gad være med. Kæmpe fornøjelse. Jeg skruer lidt ned. Nå, det var satans. Skal vi gå i gang, eller hvordan? Ja, det synes jeg. Vi kører allerede? Ja. Vi filmer, vi kører. Markenhavner. Jo mere jeg vil bare gerne lige starte med at sige, ikke? Jeg har fået lavet mit hår, så hvis jeg er sådan lidt, hvis det er sådan lidt klamt nu, fordi jeg har sådan lidt nær her voks, men jeg har ikke vokst, og det er ikke min frisyre normalt, men jeg har lige fået lavet hår. Hvor gammel er du, Mark? 28. 28. Nu, efter det 30, ikke? Ja. Så går det kun én vej. Altså, min far... Rul nu, 2 år, Silas. Rul nu. Gustav. Ikke Silas, Gustav. Hvad fanden sker der for det lys der? Kan du få noget lys på mig? Det håber jeg ikke, jeg får. Men du har jo passer ikke. Jeg er 37. 38 er kraften lige blevet. Masser af hår nu. Men han
fik alligevel månen, men jeg håber ved at spise sund kost og dyrke motion, men det kan godt være, at det ikke er nok. Men Mark, i dag så er vi jo i Så godt ud, Mark. Ja, starter vi nu. Og hvorfor er vi det? Fordi jeg er i gang med at renovere dem. Noget, som jeg laver ved siden af mine forretninger, så er det jo, at jeg renoverer, og enten så udlejer jeg, Håndværker. og hvis jeg ikke kan sælge, så udlejer jeg. Så enten renoverer jeg, sælger. Så enten så udlejer jeg lejligheden eller huset. Hvis jeg ikke kan sælge det, så udlejer jeg det også. Okay, det er godt. Det er godt, Gustav. Lad os komme videre. Renoverer og udlejer. Det her sommerhus har jeg haft i 5 år. Jeg har haft det som en LaLandia sommerhus, der er også svømmepool på den anden side. Der har været lejet ud 80% af året. Jeg har tjent ca. 300.000 på det hver måned, eller hver år. 300.000 om året. I overskud? Ja, og så har jeg udgifter på 150, så en overskud på 150.000. Okay. Ja, okay. Men der er også mange reparationer. Ja. Så det er gået næsten i nul. Det er ikke en så god forretning, som jeg havde håbet på. Men huset er jo stedet. Jeg købte det for ca. 3,4. Og jeg tror, at jeg vil sælge det for ca. 4,5. Okay. Men nu renoverer jeg det fuldstændig. Og så håber jeg på, at jeg kan sælge det til 5,5. Og hvis jeg gør det, så har jeg lavet en mil eller 1,5 mil skattefrit, ikke? Efter det er også godt, kan man sige, at det ligger det er moden på. Det ligger det bedste område, ikke? Jeg mener, det er ikke noget med, at hvis man køber hus, så skal man bo i et halvt år, så kan man faktisk sælge det igen. Og så det halvt år kan man lige så bruge tid på at renovere det. Og så kan man faktisk sælge det igen skattefrit. Jeg mener, det er halvt år. Jeg er ikke helt sikker. Halvt år eller år. Det er der omkring. Det er ikke ret lang tid faktisk. Det er, hvis man vil, altså hvis man lige har, sådan i grove træk, lige har de første 2 millioner, lige købe hus til 1 million, så lige smide, lad os bare sige, 500.000 i det, så står det shiny, det kan man godt, hvis man er dygtig håndværker. Så der er det selvfølgelig lige, hvor stor hus er jo, altså det er klart, at du får ikke lige renoveret en 7.000 kvadratmeter villa for 500.000, men 500.000 kommer også langt fra i sådan en almindelig villahus, etplanshus, til en, det er sgu ikke, 120 30 kvadratmeter, der kommer langt for 500.000. Det kommer rigtig langt. Det er jo både nyt tag og nye vinduer og alt muligt, hvis du kan. Hvis du har hænderne ordentligt skruet på, så kan du jo godt sælge for det dobbelt. Så hvis man er dygtig, så man kan godt lave en forretning ud af det. Jeg vil lave det her jo, ikke? Altså der kommer til at være sillebensgulv over det hele. Det skal vi faktisk ud og handle. Sillebensgulv. Laver Gustav selv det der, eller har han folk til? Her højt på den, der kommer sådan nogle kæmpe lamper her. Ja. Sådan nogle kæmpe lamper, ikke? Og så bliver der også malet derover. Og så kommer så der en kæmpe pool. Mikrocement indvendigt. Hvor meget regner du med, at du kommer til at smide i renoveringen? Det der er fordelen med mig, det er jo rigtig, rigtig god til at forhandle. Han er rigtig jyde. Så jeg tror, jeg kommer til at bruge 0,5 mil på det. Okay. Men jeg tror... Rigtig jyde? Og det giver en stigning på 1 million, cirka? Mere. Men det vil denne halve million vil for de fleste nok koste 1,2. Ja. Den fordel, jeg har, når folk ved, hvem jeg er, det er jo, at jeg kan få nogle bedre priser, ikke? Kan du det? Det hjælper mig jo. Er det igennem reklame, eller er det bare fordi, du har så godt... Jeg laver faktisk ikke rigtig reklame, jeg er bare god. Jeg vil ikke have ting gratis, fordi når jeg får ting gratis, så forlanger folk rigtig meget af en. Klart. Så jeg vil hellere bare have en god pris. En god pris. En god pris på prisen. Hvis det er 80, ikke? Jo. Og så er der ikke alle de der regler, fordi hvis du laver ting gratis, så skal du skrive reklame og pis og lort. Okay. Ja, og jeg skat, og jeg skal komme... Det skal du også. Du skal også, altså hvis du får... Altså nu skal man passe på, altså nu sidder jeg og drikker af en kaffekop, og der står Farsi. Det kan man ikke se, for lyset skinner fuldstændig. Der står JJ, det er faktisk en merch kaffekop derinde på merch shop. Hashtag reklame. Bang. Det skal man sige, ikke? Hvis nu jeg vil give den der ballon der væk til en af jer, så er det faktisk også en reklame, for det kunne være muligt samarbejde på et tidspunkt. Så alle de steder, Gustav han køber materialer, der skal han faktisk sige reklame, hvis han han lirker navnet ud af munden på ham selv. Hvis han lirker navnet, fordi at det kunne om 10 år kunne være muligt samarbejde. Sådan er reglerne. Det. Og det der så skal ske, skal jeg fortælle, hvad der skal ske i dag. Er du klar? Du vil opleve, det bliver lidt mere interview end en podcast. Du kører bare på, Mark. Yes. Hele din overgang fra ligesom... Jeg tror, de skulle se noget. ...image at være ham, der er reality-deltager, til at være
Kåre der bagved. Hvordan har hele den overgang været for dig? Jeg tror, at jeg altid har været iværksætter. Jeg tror, ordet er noget, som jeg har fået i mine senere år. Men jeg tror jo altid, at jeg har været iværksætter i den forstand, at jeg altid solgt noget. Dengang jeg lavede reality, så solgte jeg mig selv. Jeg var kreativ, jeg var nytænkende. Jeg tænkte, hvordan kan jeg sige noget sjovt, hvordan kan jeg gøre noget sjovt, hvordan kan jeg lave en overskrift. Du sagde i hvert fald noget, som andre ikke sagde. Set og lyttet. Så jeg tror, den iværksættergen har jo været, siden jeg var en lille knægt, ikke? Og finde ud af, hvordan jeg kan forme noget og gøre noget, ikke? Har du altid drømt om at være iværksætter? Eller hvad var drømmen? Jeg vidste ikke, hvad iværksætter var, dengang jeg var mindre. Han har meget kors på, så har han ikke det? Kors på brystet, kors i ørerne. Ikke, det er fordi, jeg altid, jo, lad os nu bare være ærlig. Jeg altid drømt kors i røven også? Men jeg drømte om at blive rig, ikke fordi, at jeg skulle være rig, men fordi Rolig nu, det sagde jeg ikke. Jeg vil sørge for, at det, jeg elsker allermest, ikke skulle mangle noget. Og et godt eksempel, det var her, da min mor, hun blev 70 år. Så sagde jeg til min mor, så det er mor? Jeg tænkte på noget som helst. Jeg sørger for alt. Og det gør mig lykkelig. Så er der selvfølgelig, når du får flere penge, så er der selvfølgelig ting, du synes, der er dejligt at have. Men det er ikke sådan, at jeg, det er det, der skaber noget, der synes jeg er fascinerende. Lejer du selv sommerhuset ud, eller har du sådan et... Jeg har det igen den sommer, fordi problemet er, hvis du lejer det selv, så får du kun de første 12.000 skattefrit. Okay. Men lejer du igennem en virksomhed, så får du de første 47.000 skattefrit. Okay. Og det er det, der lejer du igennem en virksomhed, så får du de første 47.000 skattefrit. Okay. Og det er det, der er fedt. Okay, er der forskel for det? Jo mere du skylder, jo mere tjener du. Ja. Jo mere du skylder i gæld til sommer. I gæld, men bare gæld bare sådan generelt. Altså jo mere gæld du har, jo federe er det på en eller anden måde, ikke? Okay. Fordi mere fradrag kan du også have, ikke? Jo. Altså prøv at tænke på, jeg har jo allerede en fradrag på 50.000 mere end dig, fordi jeg har sommerhus. Fordi jeg får 50.000 skattefrit hver år. Fordi jeg har noget, jeg kan lege ud, ikke? Så staten giver ligesom et incitament til at gå ud og investere i det her sommerhus? Ja. Men her lige om lidt, så tænker jeg, så skal vi lige køre ud. Sådan. Jeg skal ud og finde noget gulv. Men der har jeg lige lavet en aftale med, der hedder Morten. Og der håber jeg i hvert fald, at jeg kan få 50% rabat. Ja. Og det var bare fedt. Og det er det, man skal udnytte agtigt, ikke? Og det er det, vi skal nu? Ja, det er, hvis de skal lige over her. Jeg har en aftale med Morten. Jeg håber, jeg får 50% rabat. Ja. Jamen, her er du ingen aftale med ham. Det var måske bare en aftale med mødes. Ja, og det er det der med, og det er det, jeg gør meget tit. At hvis jeg kan få nogle rigtig gode priser, og jeg kan sælge lortet bagefter, ikke? Eller det, jeg kan få nogle rigtig gode priser, og så bagefter kan jeg udleje det. Jeg vil fandme gerne snart vide, om du selv laver det. Og du kører alle de her ejendomme, du har i din virksomhed? Ja, men altså grunden til, at jeg ikke kører det på et APS, det er fordi, da jeg startede for rigtig, rigtig mange år siden, da jeg var de der 20 år, ikke? Det er jo fordi, at bankerne generelt, de vil jo gerne have, at du hæfter personen på det. Altså mange folk, de tror sådan, jeg kan bare åbne et APS, og så kan jeg gå ind i banken og sige, jeg vil gerne låne penge til at... Nej, det kan man ikke. Så hænger verden jo ikke sammen jo. Det vil sige, nej. Gå du ud og tjene nogle penge i din virksomhed, og så kom tilbage om 3 år, og så lad os se, hvis du har en sund forretning, og så kan vi tale om tak. Det er det. Ja. Og dengang ville jeg jo bare gerne i gang, og jeg gad ikke at vente. Så jeg sagde, fuck det, så går jeg bare all in. Det er også svært at starte. Så er det bare enkeltmandsvirksomhed, ikke? Fordi så er det mig selv, der hæfter på det, ikke? Ja. Fordelen ved at have det APS, det er jo, hvis nu er lortet går konkurs, så hæfter du ikke personen på det. Det er meget fedt. Jeg synes ikke, der er stor risiko. Det er ikke fedt. Det er ikke fedt at konkurs, simpelthen at hæfte personligt. Eller ikke hæfte personligt. Så 3 af dem har jeg betalt cash. Altså dem skylder. Men det er selvfølgelig noget hårdere, hvis man hæfter personligt. For eksempel den lejlighed, vi skal på Frederiksberg i dag, på Gamle Kongevej, den skylder jeg ikke nogen penge i. De 2 lejligheder på Maligade skylder jeg heller ikke nogen penge i. Okay. Og alle de andre skylder jeg måske kun cirka 40-50% i. Og måske lidt mindre, fordi boligen er jo blevet mere værd. Så du afdrager aktivt på alle Ja. Du har ikke afdragsfrihed på nogen af dem? Jo, kun på den på Havneholm. Okay. Og derfor kan jeg ikke se en stor risiko. Selvom for eksempel renten er steget nu, og jeg ikke tjener lige så meget, så er det ikke sådan, at jeg kan betale. Det er ikke sådan, jeg har underskud. Jeg har stadig overskud. Giver det mening? Ja. Så lad os nu sige, at jeg... Giver det mening? Jeg har ikke underskud. Jeg har stadig overskud. Giver det mening? Altså, jeg er ligeglad. Altså, han har jo tydeligvis gjort et eller andet rigtigt her, Gustav. Om Gud må vide, hvordan han gjorde det. Men det æder med... Altså, det er jo 6. klasse snak. Altså, jeg har sgu ikke noget mod Gustav. Overhovedet ikke. Men
Kom nu lidt mere ind i dybden af, hvad du mener, eller hvad du har af tanker, eller et eller andet. Altså, det er jo totalt overfladesnak. Skulle rigtig, rigtig mange penge, så vil jeg nok være lidt urolig, og så vil jeg nok tænke, okay, måske vil det betale sig til et EPS, hvis nu renten steg så voldsomt meget, at alle pludselig ikke kunne få lortet til at hænge sammen, og banken sagde, nu skal du sælge-agtigt, ikke? Klart. Derfor har jeg bare et enkelt masse virksomheder. Ja. Og så tror jeg også i starten var det også bare meget sådan, jeg har jo i mange år sådan, Hvad for noget? steg så voldsomt meget, at alle pludselig ikke kunne få lortet. Det ville det, jeg Skal lige længere tilbage? det er ikke sådan, jeg har underskud, jeg har stadig overskud. Giver det mening? Ja. Ja, det giver meget Hvis mening. nu siger, at jeg skylder rigtig, rigtig mange penge, så vil jeg nok være lidt urolig, og så vil jeg nok tænke, okay, måske vil det betale sig til et EPS, hvis nu renten steg så voldsomt meget, at alle pludselig ikke kunne få lortet til at hænge sammen, og banken sagde, nu skal du sælge-agtigt, ikke? Klart. Derfor har jeg bare et enkelt masse virksomheder. Ja. Og så tror jeg også i starten var det også bare... Det forstår jeg ikke. Altså, den klør sgu lidt herop. Han siger, at hvis han skylder rigtig, rigtig mange penge, det gør han ikke. Altså, han skylder jo i snit 60% af, hvad han egentlig har værdier for. Sådan. Hvis du sådan lige i forhold til, hvad han har sagt indtil videre. Og det er jo godt. Det er jo pissegodt. Men hvis han skylder rigtig, rigtig mange penge, og have det pis, så vil han være rolig, for så kunne banken sige, at han skulle sælge. Ikke? Sådan der. Det var det, han sagde. Er vi ikke enige om det? Og derfor har han et personejet virksomhed. Der må være klippet der. Der må mangle noget der i. Der må Saxens lige være i gang, fordi der mangler nogle linjer der imellem. Bare meget sådan... Jeg har jo i mange år sådan... Jeg bare for at være ærlig, jeg tror, jeg har været god til bare at spille dum, fordi dem, der lever stille, lever bedst. Ja. Giver det mening? Ja. Og nogle gange føler jeg meget tit sådan... Det er et godt ordsprog. Som får lidt ondt i røven. Men jeg føler meget tit, at folk har ikke rigtig haft ondt i røven over mig, fordi de bare tænker, når han er lille bøssen, du ved. Han fatter ikke en skid, ikke? Jo. Og så er jeg bare gået og hygget mig, ikke? Jo. Jeg vil jo hellere, jeg plejer at sige mig, jeg vil hellere have folk tænker mig som en toer, men jeg ved, at mit liv er en tier. Hvad er det nu det her? Fik jeg fandme en sms fra min chef, mand. Jeg hader ham. En tom trailer hænger på. Jamen, det var da godt. Jamen, det var da godt. Så går jeg nok ud fra den næste uge. Nå, videre. End at folk ser mit liv som en tier, men jeg er en toer. Ja. Og det er det, der det er det, der tit sker på sociale medier. Der hvor folk viser sig som, de er en tier, men i virkeligheden så føler de det som en toer, ikke? Jo. Og jeg vil hellere leve omvendt. At folk tænker, okay, ham der, han har det som en toer, men i virkeligheden har det som en tier, ikke? Jo. At jeg selv kan mærke, at jeg har det som en tier, ikke? Jo. Giver det mening? Ja, 100%. Jeg kan godt følge dig i, hvad du siger. Kæft, man er god til målhed der, Mark. Og det, han lidt sagde, det var, at sådan som jeg stod, det er, at den måde, han fremviste sig på, det er det som en toer. Men han er selv en tier, så han pralte han der, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det er også lige meget. Yes. Jamen, jeg har jo hilst lidt på din mand derinde. Ja, ja. På din mand? Det var sjovt. Nå, kærester. Ja, altså LinkedIn, det er det nye, bro. Det er det nu. Det kører bare. Skal han ind og købe gulv af sin kæreste, eller hvad? Så hvad er det der? mig Gustav på LinkedIn. Det er der, hvor det sker. Det er det, der sker. Business. Nå, men nu skal vi gøre nu, ikke? Jeg skal skaffe nogle gode fucking trægulve billigt, ikke? Du skal ind og lave en deal. Jeg skal lave en deal nu. Hvad så, Oliver? Nej, men nu skal lige længe igen. Ja, ingen det var tak. Tømmeren til sommerhuset. Hvad siger du? Jamen, jeg fik det til 100, at det er der skal ligges i. Altså 100 kvadratmeter. Så jeg skal købe måske 120 så? Og så køber vi måske 10% oveni. Ja, 110, 120. Ja, hellere 120, så vi er sikre, ikke? Super, Oliver. Tusind tak. Hej. Det er tømmeren. Det er tømmeren. Det er ham, der skal ligge gulvet. Ja, det er han, der skal ligge gulvet. Okay. Hej, Morten. 50% rabat, og så køber han 20% for meget. Tak. Der er kun 30% rabat, jo. Nej, det er ikke hans mand. Nå, fedt nok. Hej, Sarah. Goddag. Gustav. Jeg siger lige hej. Hej med dig. Hej, Alex. Det er en sælger fra en af de Nå, andre fedt. leverandører. Fedt. Men jeg skal se på de der trægulve jo. Ja. Men Morten, jeg kan forstå, det er jo ikke helt gulv, det er ikke helt træ, det er klik, ja. Det
det er et vinylgulv. Ja. Yes. Vinyl! Også, det kan klare Silleben, vinyl! Jo, vi har den faktisk stående herovre. Nu kan Ja. se, vi har nogle trægulv stående. Hvad er det for en wannabe? Og så står den faktisk her. Ja, det er den der. Og hvad kan den klare også, fordi det er jo til sommerhuset, den vil også kunne klare noget kulde og varme og sådan noget. Yes, lige præcis. I forhold til også, når der bliver lidt fugtigt-agtigt, ikke? Jo. Og hvornår kan I levere det her, hvis der er? Må du se det? Mandag allerede? Nå, fedt. Det kunne vi i går, men der havde du ikke bestilt det, så det får om 14 dage. Nå, Morten, men jeg skal have til 130 kvadratmeter den her. Ja. Og så Hvad skulle du have? Nå, Morten, men jeg skal have til 130 kvadratmeter den her. Ja. Det er noget, vi har. 130? Nå, Morten, men jeg skal have til 130 kvadratmeter den her. Ja. Og så aftale en god pris på den her. Ja. Og så skal jeg lige låne det toilet, for jeg skal virkelig tisse. Har jeg et toilet et eller andet sted her? Ja. Jeg vil tisse. Okay. Han er pissegod til at forhandle. Fordi Mark, han kigger bare på ham. Jamen, stop nu for helvede, Gustav. Stop nu. Hvad er der gang i? Han er pissegod til at forhandle. Han regner med at forhandle pris. Han køber 30% mere, end hvad han skal bruge. Vi skal nå at være der klokken 12.50. Væksterbladet. Ja, væksterbladet. Ja. Så det er bare der, vi sætter Ja. den ind. Ja, og så parkerer, så ses vi der. Vi ses. Vi ses der. Hey. Ej, Gud. Ej gud, jeg har ingen bil med. Og det er Mark. Mark. Hvor det ser træt ud. Jeg elsker bare sådan en frame, man. Ej, Gud. Ja, vent lige 2 sekunder. Vi kører lige, jeg glemte lige, det er fordi, jeg havde skrevet på mine sociale medier, jeg ville vise, hvad jeg skulle vælge, så de også fik. Så nu går jeg lige hen og lige filmer noget igen. Okay. Nu kører Gustav, og nu går turen ind til Ekstrabladet i København. Der er faktisk ikke Der er Marks blå testlejr. hvor Gustav han skal skyde en podcast. Han har vist 2 podcasts, han skyder i dag. Så det her det er den første podcast, og jeg ved ikke engang, hvad det handler om, men lad os finde ud af det. Okay, den er ikke så... Sorry, Mark, jeg kom lidt for sent. Hashtag Ekstrabladet. Reklame. Fin aftale. Vi har snakket lidt i skranken derinde, Fedt, så... fedt. Har I snakket i skranken? Mark, nu slapper du af. Jeg skal lige over i med Forum, der har en lejlighed i stuen. Ja. Og det er sådan nogle ting, der sker for mig. Så har jeg lige fået et brev fra en, der hedder Gustav, der står for forening. Og så har jeg lige lavet en notan derovre. Okay. Den har jeg givet 170.000 for. Ja. Hun har fået en ekstra regning på 40.000. Nå. Så nu skal jeg lige i gang med at diskutere, hvorfor jeg har fået den ekstra regning. Ja. Så ja, det er sådan lige, når man lige kan få på sådan en dejlig fredag, ikke? Jo, der er Så mange får ting, man du bare skal sådan styr lige, på. hvad, får man lige en ekstra regning. Men vi må ikke filme derinde, men Nå, det der... men det fik jeg lov til. Nå, men det er noget med hernede og... Nå, herinde må man ikke, men ovenpå må vi gerne, ikke? Ja, men du skal lige... Vi er ikke godkendt, så du skal lige få os godkendt for at komme Okay, med. super. Hej. Hej, goddag. Mark, godt at møde dig. I har et toilet, ikke? Hvad fanden er med dig? Det er lokum, Gustav. Det er fandme antiklimaks, at der Ej, står... du har sådan en der... Er det hjemme hos dig, der? Det er bare, jeg tror, det er postvæsen, der er det hjemme med mig. Men kan du ikke tale til din? Nej, jeg kan ikke tale til om det Ej, så. det kan jeg til min. Ja, det er mega ærgerligt. Ja, fordi... Ja. Men ej, er du sikker? For jeg tror altså måske, du har sådan en knap til tale der. Jamen, det er bare, så muter jeg. Kan du det? Ja, Kan han snakke til dig? Hvad med den her? Jeg tror altså godt, du kan, min ven. Nej. Hallo, hallo? Og nu optager jeg. Hallo, hallo? Nej, det kunne man ikke. Nå, det gider vi ikke se det der. Bla bla bla. Hov, der. Der. Er det noget, du sådan savner ved at være kendt som Gustav som reality-stjerne? Altså nu kan jeg høre lidt tvivler jeg på. i vores snak, at der er nogle tv-programmer og andre ting, du skulle være med i, så du er ikke helt lagt det på hylden 100%. Du åbner lidt op for det igen, ved jeg. Men er det noget, du savner sådan ved det gamle? Jeg tror, det jeg savner rigtig meget ved Hvad sagde den? at lave reality, det var, at jeg altid bare kunne pakke mig ind i at spille dum. Og jeg føler, at Det er jo flugtforsøg for helvede, det er ikke at spille dum. Jeg ikke er så dum, som jeg gerne vil have folk til at tro. Og nogle gange så er livet bare lidt nemmere, når du bare spiller dum, ikke? Der er ikke så mange konsekvenser. Nej, det er så Nej, mange folk, flugtforsøg. de tænker, nå ja, okay, han kan ikke gøre for det, det er synd for ham, ikke? Nej, helt vildt. Den hopper folk ikke på i dag. Nej. Så jeg tror, jeg savner det der med, at du ikke rigtig har noget ansvar. Og jeg havde ikke rigtig noget ansvar i mine unge dage. Nå. Jeg har så meget ansvar i dag. Kæft, hvor vildt at sidde og sige, mand. Man kan være lidt angstprovokerende. Hold kæft, det er sygt. Du har så meget ansvar, du skal forholde dig til så mange ting. Men det er jo en del af livet, tror jeg. Og det tror jeg. Hej, goddag. Hej, Jakob. Det er p-vagten. Mark.
en meget stor YouTuber. Jeg er jo heller det er stof. Okay. Nå, fedt. Så det er det næste, og så skal vi skynde os bagefter. Ud til lejlighederne. Ja, jeg skal aflevere nøglerne klokken 4 på Frederiksberg. Ja, der er godt smæk på. Ja, der skal vi nå der. Ja. Og det ting. Nej, ikke Dorf. Det må da være Dorf. Mens Gustav han lige er inde og skyde en podcast mere i dag, så vil jeg lige fortælle jer om dagens sponsor på videoen, hvilket er Freedom 24. Hashtag Acclaim Freedom! Jeg er inspireret til, de kommer ind i det. Fanden er jeg er YouTuber, mand. Hold kæft, Mark. Videre. Gider ikke se det der. Jeg har ingen penge at investere med, mand. Jeg er pisse fattig, Mark. Send dem til mig. Jeg kan godt forstå, hvis du siger til mig, at det bliver bare noget rod, fordi hvis nu de kobler fra eller uden... Klimaanlæg. Så er det jo dumt at gøre det. Altså, for så klipper... Altså, jeg har meget far på den her, Mark. Det er der ikke. Altså, man ved bare, der er lidt kød på videoen, når man tager sådan en samtale her med. Gustav snakker med en, som hjælper ham med at lave klimaanlæg. Super lækkert ud. Og jeg vil gerne kunne sige, hvis nu jeg ikke kan sælge den, og jeg skal bruge den som luksusudlejning, ikke? Ja. Så vil jeg gerne kunne sige til folk, uanset hvilken værelse du er i, så kan du selv skifte temperaturen. Ja. Altså, har du nogensinde lejet et sommerhus? Nej. Okay, men generelt, du kan sgu ikke leje et sommerhus, hvor du bare lige har klimaanlæg i hver værelse. Jeg vil gerne de der ting, ikke? Ja. Men problemet er bare, at da værelsen ikke er så store, så kan lortet brænde sammen, ikke? Så kollapser det, ikke? Så det er lidt irriterende. Altså, så havde du en ærlig ja, og det kan jeg godt lide. Det kan jeg virkelig godt lide. Ja, men sådan er det jo. Han er jo professionel håndværker. Der har jo set dig, og jeg ved ikke, hvordan det her bliver klippet sammen med nu. Men der har bare været gas på. 2 podcast. Lige når vi er færdige med podcast, så er der bare nærmest, vil jeg kalde det, vi laver i dag, tv-hold, ikke? Der er klar at spørge, hvordan er det gået. Du kører bare med opkald, du kører med os. Du skal ud til en lejlighed. Altså, alting, det kører bare opkald hele tiden. Du har meget få tidspunkter, hvor du har sådan 5... Det var det, man kan, inden man bliver 40. Når man bliver 40, så er det slut. Nu er der break bare med silence. Nej, aldrig. Det føler jeg også, fordi jeg føler, at der er mange ting, som vi ikke har taget med i dag, jo. Ja. Fordi vi har jo ikke taget med de film, jeg laver til mine sociale medier. For jeg laver rigtig meget content, hvor jeg laver opskrifter. Det bruger rigtig meget tid på. Vi har heller ikke taget alt det med Selinas Slik, når jeg tog til lageret. Og alle de møder, så dog har vi heller ikke taget det, hvor jeg sidder og snakker over telefonen, eller over min bærbar. Det gør jeg generelt om morgenen. Så der er nogle ting, som ligger... Og hvad? Bærbar. Det gør jeg generelt om morgenen. Så der er nogle ting, som ligger... Der er mange ting, vi faktisk ikke har haft med, Mark, men som jeg også sagde til dig. Jeg laver rigtig, rigtig meget, men jeg er meget tit bange for at vise alt det, jeg laver. Fordi jeg er bange for, at folk tænker, jeg kan ikke klare det, men også fordi, at jeg fik jo konstateret stress starten af året jo. Okay. Og det var et rigtig stort tabu for mig. Og jeg har jo... Er du blevet for? Har du konstateret en læge? Jeg har stadig diskussioner med min læge om det. Men hun gav mig et sæd og sagde hun, Gustav, du har stress. Og det er fordi, at jeg oplevede... Og lægen siger det? I længere tid, faktisk nogle par år, dermed at nogle gange så kunne jeg køre bil, så kunne jeg ikke huske, hvor jeg var henne. Eller hvis jeg var ude at handle, så kunne jeg ikke huske, hvad fanden var det, jeg skulle. Og så tænkte jeg kører over i skolen for at hente min unge. Jeg husker, hvem det er, jeg skal hente. Altså, det er da helt normalt, man. Slap noget af. Kunne med tage til kom videre. Jeg har jo dårlig hukommelse. Folk derovre, de er pisseflinke, de hjælper en. Tænker jeg bare, ikke? Altså, det er bare, det er ikke noget stress. Og så blev min læge ved med at sige, du har fået stress. Det er fint også at tage i en lille periode, hvor vi... Sådan, det stopper hjertet ikke med at slå af. Og det gjorde jeg også, men jeg røvkædede mig jo, Mark. Jeg synes jo, det var det... Altså, der blev jeg faktisk næsten deprimeret ikke at lave noget. Ja, der var en stress over at ikke lave noget. Jeg er et sted nu, hvor jeg har fundet ud af, at så længe jeg bare laver det, jeg godt kan lide, så får jeg ikke stress. Og jeg får heller ikke stress... Nej, det er jo klart. Det er mere måske de opgaver, jeg laver. Altså, hvis jeg kun laver det, jeg kan lide, så bliver jeg røvfed, for så vil jeg sidde og spise chokolade hele dagen. Ja. Så er det sjovt, så synes jeg ikke, det er... Mere fedt, ja. Jeg synes ikke, det er hårdt. Nej. Ved du, man kæmper så tjening, som jeg kører? Ja. Nu er Mark lige min sekretær-agtigt, ikke? Ja. Kan du lige fortælle mig, han har skrevet det af til mig på engelsk, hvis du er god til engelsk? Det er jeg. Hey Gustav, ingen problem overhovedet. Lad os møde kl. 16. Jeg hedder noget, kan du bare skrive, det lyder super. Ja. Er du god til engelsk? Ja. Altså, ja, Mark, han er hård til engelsk. Jeg er på vej, jeg er forsinket.
Jeg har sådan en tendens til at altid udnytte folk, når jeg... Ej, det er fint, det er fedt nok. I've just done some recordings and... Sådan, Mark! Gustavs privatsekretær. Hvem har troet det? Ja, det er kontor, ikke? Hvorfor har du både nøgle og nøgletastatur? Men der har jeg ikke gjort endnu. Så er det erhvervsbygning eller bare privat? Det er erhverv, men med tilladelse til at kunne lave det til privat, hvis jeg gerne vil. Okay. Ja, det er meget fedt. Ja. Kom ind for... Okay. Thank you. Det er mit kontor herinde. Ej, hvor fancy. Det er der, hvor de sidder og snakker, ikke det? Ja. Og så har jeg stue herovre, det kan jeg lige vise jer. Jeg tænker, det er coolere, men det er også en ret dyr lokation, det her, ikke? Ja. Altså, hvad står sådan en lejlighed her til? Det er en erhvervsandel, så jeg tror... Erhvervsandel? Ja, det er en erhvervsandel, den her. Den her nede under. Jeg købte den faktisk for... Jeg tror faktisk, jeg købte den rigtig billig. Jeg købte den for 2 millioner. Og så havde jeg fælles udgifter for 24.000, men de kom ned på 10.000, så det er kun 10.000 om måneden. Det er da meget heldigt. Og så renoverede jeg den sikkert for 1,5-2 millioner, og jeg tror, jeg kunne få 6 for den. Jeg satte den faktisk til salg, men nu vil jeg ikke sælge den alligevel. Nej. Ja. Så det er lejligheden det her, hvor jeg ligesom har, og det er super lækker kontor her, ikke? Nej, det er virkelig en god lokation og fede lokaler her. Ja. Hvor mange lejligheder har du egentlig? 9. Ah, der er bare Pornhub derinde. Vi skal til sådan en sprøkke. Hvad er det for en skab? Hvad er det egentlig? Det er en ny lejr, der kommer i den her lejlighed. Ja. Gustav, det skal vel have støn. Det er nogen, der har... Der er selvfølgelig ikke adgang til for andre i den lejlighed. Okay. Er det dig, der står for det? GDPR-lovgivning. Altså nogle virksomheder til. Løngangstræde 21B stuen. Løngangstræde. Nej, ikke til at gøre det her. Hvorfor kunne slørte noget af det, og ikke slørte det hele? Det giver ingen mening, mand. Mark, fat i en editor. Jeg er generelt altid til udlandske... Der er Pepsi Max nede i fælden! Lige i bunden af skærmen, der er Pepsi Max. Mark, han står og holder en Pepsi Max, mand. Forbrugerbrønden. Hashtag reklame! Hvorfor? Slap af, mand. Fordel det, eller? De betaler meget mere. Okay. Ja, og så har du ikke alle de der problemer. Kom nu lige. Du har generelt med danske lejere. Er det fordi, de klager over alle hvad? Problemer? Ja. Det er jo det ene der med danske. Er der noget fordel det, eller? Nej, fordi jeg leger generelt altid til udlandske folk fra udlandet. Hvordan kan det være? Okay. Hvorfor? Ja. Er der noget fordel det, eller? Hvorfor? De betaler meget mere. Okay. Okay, sygt. Så har du ikke alle de der problemer, som du har generelt med danske lejere. Er det fordi, de klager over alle mulige problemer? Ja. Det er jo det ene og det andet med flere, og så fordi de kan betale husleje og sådan noget. Nå, vi er klar til at køre dig hen. Vi skal derhen? Ja, vi skal derhen nu til Gammel Kongevej, ikke? Okay. Kom, dreng. Hej med dig. Har du det? Hvor du sød? Tak. Hvor mange gange blev du stoppet? Det var godt skud, det der kamera, mand. Det var sæbe godt skud. Tak. Hvor mange gange blev du stoppet i løbet af sådan en dag? Nogle par gange, men jeg tror, det er rigtig vigtigt, Mark, det har man at forstå, at man skal altid... Nå, ladies and gentlemen, jeg kan ikke holde til at se mere af den her video. Det plejer at være højt niveau fra Mark Tange. Men det er heller ikke Mark, der sætter dagsordenen. Han følger egentlig bare lidt med som på sidelinjen, og så bliver han bare kastet rundt i Gustavs menese, og så er man klippet lidt sammen her, der alle vejen. Det er nok godt nok, men det var ikke en video, der lige interesserede mig. Hvis I vil se resten, så gå ind og kig. Her, Mark Tange. Det er det der, eller hvad? Ja. Jeg smider kraftigt ned i beskrivelsen, så kan I bare lige tage den der ned i beskrivelsen. Bum. Yes, det er det, vi gør. Husk at like. Vi ses i den næste. Long time.